Hej, I har lige mødt Nanok. Nanok er en samoyede, og han render rundt om alting, og lige nu der render han rundt om fotografen. Så jeg tager lige snoren og går lidt herhen. Først så skal vi have lært ham de her forskellige seks ting, som der skal til, for at vi overhovedet kan tale sammen. Altså for at vi kan kommunikere. Og det er jo det her med, at han skal kunne sidde her ved siden af mig, og han skal kunne gå pænt, han skal kunne lave target, han skal kunne blive, og han skal kunne følge efter dig. Og alle de ting, dem skal jeg jo selvfølgelig i gang med at træne sammen med ham.